hashtag 2 på tur. Vi skal ud og cykle. Sabro, hvad er vi i gang med her? Hvor starter vi i dag? Vi skal vise lidt om, hvad vi går og laver. Så langt er jeg slet ikke nået. Jeg er nået til det meget tidligt søndag morgen. Det er søndag morgen, og vi skal faktisk ud og cykle Hvidovretur. Det er det, vi kan se dig her bagved. I dag der har vi egentlig tænkt, at vi prøver at vise lidt om, hvad vi egentlig også går og laver, ud over bare at snakke politik. Så I kommer til at følge os med lidt rundt. Vi skal rundt og se nogle forskellige steder. Vi skal besøge nogle mennesker. Det bliver sjovt og spændende. Vi ser lige får nogle klip derudefra. Så lige nu, der går vi over for en kop kaffe, og så ses vi senere. 3, 2, 1, 3. Johanna, 6 år tilbage, lagt 20 kilometer. Kæmpe stort tillykke. Rigtig stort tillykke, Johanna. 6 år gammel. Hej, ja, nu sidder jeg lige her igen. Hvidovretur. Det var dagen med våd. Vi kan lige køre hjem for at skifte tøj. Jeg er også lige hjemme og skifte noget tøj. Og så skal vi faktisk videre, men I lad det være med at hoppe af, fordi følg lige med. Vi skal nemlig lige og kigge på rideskolen ud, og så har vi lige en sidste gæst, vi skal besøge i dag. Så følg med, vi suser videre nu. Vi tager ned til vores ven Kenneth hernede på Strandlyst Allé. Der er, som vi kan se bagved her, der er loppemarked. Kenneth sagde, kom ikke lige forbi, drenge, lige og kigger ind, og det har vi så gjort nu. Modydelsen, det er jo så, at ja, Kenneth, nu får du lov til at være sammen med de kendte her. Det er hashtag 2 på tur, og hvad hedder det, Kenneth? Du stiller jo også op til kommunalvalget, ligesom som vi gør. Det gør jeg. Og du har nu chancen for, og det er med publikum, og der er mange, kan jeg også sige til dig. Ja, det er fantastisk. Så vi tænker lige, hvad er så nogle af dine mærkesager, som du stiller op i? Altså, hvad er dine mærkesager til valgkampen her? Jamen, som tidligere skrevet i Hvidovre Avis, så er det jo klart idrætten her i Hvidovre, som er en super prioritet. Vi skal have kigget på alle de her faciliteter, som vi har rundt omkring i Hvidovre. De var jo super dejlige, da de blev bygget, men hold nu op, de er blevet efterladt helt alene i rigtig, rigtig mange år, og det skal vi selvfølgelig have kigget på. Jamen det er jo rigtigt. Altså, der er nogle af os, der kan huske, at vi spillede fodbold i de der haller som på pusling. De er der stadigvæk. Der er ikke sket noget. Er det ikke rigtigt? Jo, det er det. Hvordan er det? Det er noget med, du holder meget til i, hvordan er det håndbold? Ja, det er nemlig. Og det er ikke dig, der er bold, men det er noget med ungerne, er det sådan? Præcis, det kaster en bold. Ja. Så Kenneth har moral her. Vi trænger simpelthen til at, ikke på én gang, men vi bliver simpelthen nødt til at kigge på de her faciliteter, for dem opdateret som løbende. Det er sgu da meget godt, Kenneth. Ja. Hvordan går valgkampen derude? Jamen, det går fantastisk. Der er jo allerede nu fuldt drøn på. Ja. Vi snakker de 90 dage, så det er lige på. Ja, det er fantastisk. Tak, Kenneth. Velkommen i klubben. God valgkamp derude. Ja. Tak for det. Lige det her, det er hashtag 2 på tur, og ja, vi suser videre, som vi plejer. Vi ses i næste uge. Hej.